Min søn han er bortført i Frankrig i øjeblikket, og jeg har ikke set ham i 5,5 år. Jeg ser min datter efter vuggestue hver onsdag, hvor jeg afleverer hende om aftenen, og så har jeg min datter fra 10 til 17 hver søndag. Jeg har 3 børn. Min yngste søn ser jeg stadig, men mine 2 piger har jeg desværre ikke set i 10 år. Vi har behov for at fortælle vores historie, og vi har behov for at komme af med de ting, der hober sig op i os. Og vi har behov for at dele vores smerte med nogen, der forstår den. Altså for mig har det meget fungeret som en sluse. Man kommer ikke særlig langt i retten ved at sidde og ventilere alle sine frustrationer over for dommeren og advokaten og moren til ens unger. Man har familie og venner, der gerne vil støtte op om en, men der er ikke nogen, der forstår, hvad det gør ved en psykisk. Der er jo et helt system, som kører på mig til. Og vi står hjælpeløs. Herinde, der står vi der mindst sammen med 4-5 andre gutter og siger, jeg forstår dig godt. Forstår, hvad det er, du sidder med. Som mand især er det vigtigt, at man tør at række ud og tale om de her ting, i stedet for at gå rundt med forvirring, skam, kaos, fortvivlelse og ikke kommunikere ud. Jeg tror i bund og grund, man bliver syg af det til sidst. Alle de der mænd, der sidder derhjemme og er bange for at tale om deres følelser og har det helt vildt dårligt. De skal til at melde sig til det her, og de skal få noget hjælp, i stedet for at sidde derhjemme og bare have det forfærdeligt og ikke vide, hvad de skal stille op, efter de har slået sig på systemet. Her er der et redskab, som kan hjælpe.